Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 6 af min Wolfsburg Karriere Mode serie. Det var faktisk sådan, at der gik helt 10 dage, inden jeg uploadede, altså imellem to episoder, så jeg tænkte, okay, det var rimelig lang tid, så nu kommer der altså bare to uploads i træk, så der retter sådan lidt op på det hele i hvert fald. Så yes, vi starter altså allerede ud mod nok den sværeste kamp i hele sæsonen, i hvert fald i Bundesligaen, mod selveste FC Bayern München her, og vi stiller os selvfølgelig også i stærkeste holdopstilling. Så ja. Lad os bare komme i gang. Jeg er ked af selvfølgelig, at jeg fuckede op med navnene og sådan noget i sidste episode. Det skal jeg nok prøve at gøre bedre den her gang i hvert fald. Så yes. Her kan vi se, at Sassuolo lægger den der ind til Josef Poulsen. Bliver godt nok lige på vej ud af keeperen. Pufalla han fortsætter godt nok her. Det er Luis Gustavo, der samler den op. Og på en eller anden måde får Josef Poulsen lagt den der af til Florenzi, der altså sparker den op på overliggeren. Og så får vi altså ikke med den der chance her. Men Tyrl, han fortsætter altså lejen her. Først laver han en lille... finder det derude, kommer forbi hele forsvaret faktisk, og skyder altså der, men igen er Nøjer altså bare skarp inde på stregen der, og redder altså bolden. Så fortsætter vi her igen, der altså Boateng dribler med bolden her, sætter faktisk, ja, tre af mine spillere af der, bum, sætter den der videre til Lewandowski, han er helt fri, ikke offside eller noget som helst, men heldigvis har Benaglio vores målmand altså styr på den der. Så yes. Rigtig god mund, redning af vores målmand selvfølgelig. Og så er vi altså inde i anden halvleg. Her er det Schürrle, der løber med bolden efter 47 minutter. Dribler forbi hele Bayerns forsvar der. Sætter Boateng af i det der. Boateng, der bare står og kigger på, at Schürrle sparker den der bold stille og roligt ind forbi Neuer. Og så står den altså 1-0 til os. Vi kan se, der bliver zoomet ind på Boateng også der. Det er vist, ja, det er vist hans skyld, kan vi godt sige der. Så yes. Bayern, de giver selvfølgelig ikke op. De fortsætter her, der sætter Ribéry. Der løber ud på kanten af feltet der. Dribler faktisk hele vejen ind i banen. Vi kan ikke få taklet bolden fra ham. Og så rører den der bold altså lige forbi målet. Heldigvis for os, så går den altså ikke ind. Og igen er det Bayern, der skal op og have en chance her. Det er faktisk, vi får faktisk styr på bolden her, men Dante smider bolden fuldstændig unødvendigt væk der. Men heldigvis er det igen Benaglio, der altså redder os ind på stregen der. Rimelig heldigt for os, kan vi sige. Og så sker der altså ikke mere i kampen. Vi vinder altså 1-0 over Bayern München. Fantastisk sejr, vi får her. Og ja, vi skal selvfølgelig bare fortsætte, så yes, dejligt, at vi kan få en sejr selvfølgelig, og det er så dejligt at se Schürrle endelig at komme i gang med at få score nogle kasser også. Yes, vi fortsætter så her, nu skal vi altså ind i en kamp mod Hannover, og vi prøver altså at stille lidt anderledes hold her engang, at vi kan se, at vi har sådan nogle som Origi inden, nogle spillere som, nogle spillere som Jung nede på højbakken der og så videre selvfølgelig, for det skal blive... For vi selvfølgelig også skal give dem lidt spilletid. Så vi kan faktisk se her. Vi starter med at få et frispark tidligt i kampen. Først kunne jeg ikke lige se, hvad det var for. Men vi kan se her i langsom gengivelse. Det er faktisk fordi, at deres forsvarsspiller går ind og skubber Origi lidt der. Og så får vi altså et frispark, som selveste Rodriguez skal tage. Og bum, siger det. Så sidder den der altså op i krogen. Og den står altså 1-0 til os. Fantastisk spark af Rodriguez. Og jeg kan altså godt lide hans måde at sparke frispark på. Vi ser den altså lige langsom gengivelse her igen. Fuldstændig fantastisk. Jeg ved godt nok ikke, hvorfor vi fik det frispark der, og det var måske ikke så fantastisk godt dømt af dommeren, men I'll take it. Rigtig godt skud der, og målmanden kan altså ikke gøre noget på stregen der. Så fortsætter vi altså her. Her er det Draxler, der løber på kanten. Så der faktisk hele forsvaret kommer videre ind og lægger den der af til Schürrle, men desværre for os, så får Schürrle altså bare ikke nok ud af den bold der. Her er det så Hannover, der laver noget fantastisk spil. Prøv at se de her 1-2 afleveringer. Hurtigt sætter vores forsvar fuldstændig af. Det her, der splitter de altså vores forsvar ad. Og den der ligger han altså af. Og så skyder han altså bolden over overliggeren. Og jeg skal altså lige have den der i langsom gengivelse igen også. Fordi at han brænder den der, de spiller så fuldstændig fantastisk igennem. Han lægger den af til frit mål. Og så sparker han den altså over målet. Og der skal vi altså være heldige, at den ikke går ind. Og igen der også. Hele deres angreb var den altså lige forbi stolpen. Og heldigvis for os står den stadig kun 1-0 til os ved halvlejen. Så fortsætter vi altså her. Det er Kaiser, der bliver taklet godt nok. Rodriguez han fortsætter og samler bolden op der. Så den er i dybden videre til Jung. Men Jung han er altså offside. Så han har fortsat frispark her. Men Uchi han er hurtigt opsnapper bolden der. Kommer udenom forsvarsspilleren der. Og han sætter altså den der ind køligt til 1-0 til os. Eller 2-0 til os, undskyld. Og den her gang siger jeg det så rigtigt, det er altså Origi, der scorede. Undskyld for, at jeg sagde forkert i sidste episode og blandede ham sammen med Keita. Den her gang er det altså Origi, der får scoret til 2-0. Ofte var altså bolden heldigt der, og vi får altså lukket mere eller mindre kampen på det tidspunkt, kan vi sige. Men Hannover, de skulle selvfølgelig ikke
stop der, og her kommer der altså en rigtig, rigtig ærgerlig episode i kampen. Det er altså Knokke, der får rødt kort her, og det er faktisk en, jeg skiftede ind lige inden. En, der ikke får så meget spilletid, så tænker jeg, okay, lad os give ham lidt tid på banen. Og så får han altså rødt kort, og vi kan se, det er altså fuldstændig, klokkeklart rødt kort, der han flækker ham fuldstændig over skinneben der næsten. Og ja, selvfølgelig fair nok, han får et rødt kort. Det er rigtig dumt lavet af mig selvfølgelig, men sådan er det jo. Kampen minder altså 2-0, som vi kan se her. En kasse for Wishi, en kasse for Rodriguez, og vi får altså de 3 point i hus. Rigtig, rigtig dejligt selvfølgelig at se det. Og nu er vi altså sådan rigtig kommet ordentligt i gang, kan vi sige. 1-0 sejr mod Bayern og 2-0 sejr over Hannover. Det er virkelig fantastisk, så yes. Vi kan se, at vores fans er glade der, at bliver zoomet ind på Rodriguez og Wishi her, som er de to målscorer fra dagens kamp. Og så er det altså ikke mere at vise for i dag, så yes, som sagt, nu fik jeg sådan set, nu håber jeg i hvert fald, jeg fik styr på det med navnene, fordi i sidste episode var der lidt problemer og sådan noget der, og det har der faktisk været generelt gennem de seneste episoder, så nu håber jeg, der er styr på det i hvert fald, så yes, det må jeg selvfølgelig lige undskylde for, at det skete sidste gang, men nu prøver jeg i hvert fald lige at få styr på det, og ja, som sagt, det håber jeg i hvert fald, der kom her også, så yes. Så er det ikke rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.